Hvis vi har en basisdysfunktion, eventuelt her i patientens venstre side, betyder det, at basis sidder nede i forhold til os ilium. Kodeordet er ind. Det vil sige, at jeg starter med at medialrotere, for så åbner han ilium væk fra basis. Så jeg tager ved benet strakt og medialroterer. Har man en legepude, er det en god ting at fiksere den her, således at benet ikke tilbage roterer i neutral. Herefter udnytter vi respirationen, fordi at når han trækker vejret ind, så vil basis bevæge sig opad, og vi vil gerne have basis op i og med, at den er låst. Gerne have den op. Samtidig med det, så trykker jeg nede omkring det, der hedder hiatus, altså imellem de to ILA, med min hånd. Og jeg beder patienten om at tage en dyb indånding, og man kan se, at basen løfter sig op, og du holder vejret. Og heroppe laver jeg rytmiske tryk ned, indtil han ikke kan holde vejret længere. Og det skal jeg kunne høre, at han puster ud. Så holder jeg mit tryk, og han trækker vejret ind igen. Og jeg fortsætter. 3 til 5 gange. Og puster ud af slag.